Nu skal jeg også i bad og have vasket mit hår. Husk, at der ikke er alle mine film ude på min YouTube. Mit hår trænger virkelig til at blive vasket. Bare så I lige ved det, så nu ved I også det. Jeg er på ferie på Løkken. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg har fået morgenmad. Det har jeg fået. Og kaffe. Vi skal også i byen i dag. Jeg skal have købt en hårbørste og tandbørste og tandpasta. Og så skal vi også have købt vaskepulver til vaskemaskinen. Nu har jeg været i bad og fået vasket mit hår. Så nu kan I også få lov at se det. I dag der skal jeg have købt noget vaskepulver, så jeg kan få vasket tøj. Og jeg skal også have købt en hårbørste og noget hårshampoo og tandbørste. Og tandpasta. Den er nede på badeværelset. Havde du lukket den? Men nu har jeg i hvert fald fået vasket hår. Og det dufter godt. Men jeg har ikke noget deodorant, så det skal jeg også have købt i dag, når vi kommer ind mod byen. Husk at like min film. Alle filmene. På min egen YouTube. Mit hår, det fælder også rigtig meget, bare så I lige ved det. Så nu ved I også det. Men jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film på YouTube. Mit hår er stadigvæk vådt. Bare så I ved det, at mit hår ikke er helt tørt endnu. Så nu ved I også det. Min fars mobiltelefon, den er i stykker. Den virker ikke, så derfor kan man ikke ringe til ham. Man kan skrive e-mail. Jeg ved det godt. Ja. Man kan skrive e-mail til min far. Det er det eneste, man kan. Men man kan ikke ringe til ham, fordi hans mobiltelefon er i stykker. Den virker ikke. Så nu kan I også se det. Jeg har fået vasket hår. Og det dufter også godt nu. Men jeg håber snart, at vi skal ud i byen. Fordi det kunne jeg godt tænke mig. Fordi så kunne jeg købe noget vaskepulver til vaskemaskinen, så jeg kan få vasket tøj. Jeg skal også have købt mig noget hårshampoo og tandbørste og tandpasta. Og deodorant til mig selv. Men også noget hårshampoo til mit hår, så jeg kan få det vasket ordentligt, mit hår. Bare så I ved det. Så nu ved I også det. Jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I ved det. Måske skal jeg også have købt mig en hårtør til mit hår, så jeg kan få tørt mit hår med hårtør. Det vil nok være en god idé at købe en hårtør. Så nu ved I også det. Jeg skal også have købt noget pænt tøj, en kjole eller nederdel. Det skal jeg også have købt til mig selv. Her på Løkken er vejret godt. Det er solskinsvejr og varmt udenfor. Der er også varmt indenfor, så derfor er man nødt til at åbne et vindue. Vil I gerne se mit dukkebarn Michelle? I må gerne se hende, mit dukkebarn Michelle, bare så I ved det. Men I må endelig huske at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker dem. Så får I en lige lov til at se hende. Mit dukkebarn Michelle. Er hun ikke sød? Mit dukkebarn Michelle. Sådan der.
kan I se, hvor sød hun er. Mit dukkebarn. Michelle, hun er meget sød. Nu ved I også det. Så kan vi lige sådan der. Hun er fin. Nu har I set mit dukkebarn Michelle, hvor hun ikke bare er sød. Husk at like alle mine film herude på min YouTube. Jeg skal også have købt mig nogle hårelastikker til mit hår i dag. Det skal jeg også huske at gøre. Sådan der. Nu skal I se, hvad jeg gør det her. Det er spændende. Men jeg skal også have købt mig nogle hårelastikker til mit hår. Så nu ved I også det. Det skal jeg helst have købt i dag. Men husk at like hende min film på YouTube. Jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I lige ved det. Så nu ved I også det. Klokken 2 skal jeg ud og handle lidt vaskepulver til vaskemaskinen og hårbørste til mig selv og tandbørste og tandpasta og hårshampoo også til mig selv. Men det er først klokken 2, at jeg skal det. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg bliver rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube.